Velkommen til citation og kildehenvisning med Astrid, Caroline gang 2 og William. Først, når du citerer, så er der nogle ting, du skal huske. Du skal blandt andet huske citationstegn, så det er tydeligt, at det er et citat og ikke noget, du selv har fundet på. Der skal være citationstegn både før og efter teksten, så man tydeligt kan se, hvor citatet starter og slutter. Du skal huske ordret gengivelse. Det vil sige, at du ikke skal lave om det, som er blevet sagt eller skrevet, selv hvis der er en stavefejl eller et komma er sat forkert. Originalsproget. Enten skal du skrive på det originale sprog, eller lave en oversættelse. Men du skal lige huske at skrive, hvem der har lavet oversættelsen. Tydeligt adskilt fra den øvrige tekst. Det kan du for eksempel gøre ved at skrive teksten i kursiv. Kildeangivelse. Folk er jo ligesom nødt til at vide, hvor citatet kommer fra, og det er du nødt til at vise dem. Det kan du gøre på 2 måder. Fodnote. Det første du kan gøre er at lave en fodnote, som står lige efter notatet. Der dukker et lille hædetal op efter citatet, og det samme tal dukker op nede i sidefoden, hvor du skal lave kildeangivelsen. Her skriver du efternavn på forfatteren af bogen, eller den som har sagt citatet, hvilket årstal citatet er blevet sagt eller skrevet i, og sidetal, hvis det er en bog. Hvis det er fra en hjemmeside, skrives internetadressen og den dato, man har fundet materialet. Du kan også lave en angivelse efter citatet. I stedet for at lave en fodnote, kan du lave angivelse efter citatet, ved at skrive det samme som i fodnoten, bare i parentes. Så efternavn, årstal og sidetal. Kildeliste. Efter at have lavet kildeangivelse af selve teksten, så er det vigtigt at have en kildeliste med. Hvis det er en bog, skrives bogens forfattere med efternavn først, derefter fornavnet, bogens navn, udgivelsesår, forlag og eventuelt sidetal. Hvis det er en hjemmeside, skrives internetadressen og den dato hjemmesiden blev fundet. Kildelisten deles op i de forskellige former for kilder, så bøger så sammen med bøger, og hjemmesider så sammen med hjemmesider. Det hele skrives i alfabetisk rækkefølge. Og når du så sidder der i 3.G, efter 3 hårde år i gymnasiet, og blevet smidt ud for plagiat, fordi du ikke lige orkede at citere korrekt, så kan du jo spørge dig selv, var det værd? Nej, det var det ikke, så citer nu ordentligt for helvede.